Velkommen til Glad VM 2010. Det er den afgørende kamp om hele æren og det halve kongen. Og så til nationalmelodierne. Martin, hvordan har du det lige nu, inden du skal skyde til bolden? Du spiller også herinde midt. Lidt nervøs. Og dommer er altså kampen i gang. Fuck, det er hårdt. Get up! Hvad var det, der skete lige før? Inden jeg havde sko mod, jeg kaldte kampen, jeg havde. Okay, hvorfor tog du den ikke? Jeg kørte herude. Du var på vej ud et andet sted? Ja. Okay. Nå, bedre held næste gang. Ja. Hvad føler du lige nu? Lige nu der føler jeg angrebslyst. Okay. Vi skal vinde. Hævntørst, prøv at se her. Ja. Ja, Martin! Det er en meget intens kamp, vi er vidne til her. Ja, måske lidt hoved i mand ned. Der er hold på! Der er den døde sig! Der er den døde sig! Nu går han lige til bolden. Og hun lige er bolden til eget. Hvad så, Martin? Nej! Hvor er på? Han nødlæger hende. Nej, han tager på en. Det er der, jeg gør. De er over tudvæs. Dommerne har fløjet kampen af. Ja, tak. Og vi siger tak herfra. Ja, vi siger tak for i dag. Så slut herfra, det har været fornøjelse. Farvel.